Ja. Jeg kom op ad bakken her, det tog 2 minutter. Og det er sådan, jeg klipper min video, da jeg stopper videoen, og så går jeg et par minutter. Ja, men som sagt, der er jo en lang dag nu. Jeg tror hellere, jeg vil gå en tur kl. 8 i aften, når solen er gået ned. Hvis jeg overgår det. Ja, jeg bliver nødt til at holde hånden på styret, fordi jeg skal ned af her. Ja, men jeg kan ikke få fat i min bagbrems. Jeg har bare hånden på styret her. Så jeg skal ikke gøre det igen, jeg gjorde sidst med 30 km i timen ned, eller 40. Så jeg kan faktisk ikke bremse på en baghjul, og det gør jeg så ikke igen. Så ja, i hvert fald ikke her. Så det er bare en gang, jeg vælter op på næsten 130 kg, og min arm er led, så ja, jeg vil slå mig rigtig, rigtig, rigtig meget, hvis jeg vælter ved 30 km i timen. Og ja, specielt, jeg har et kamera i hånden, det er klart. Ja, hvis jeg er ved at vælte, så vil jeg smide mit kamera. Det er klart, så smider jeg kameraet bare ud af hånden. Så det gør jeg. Hvis jeg er ved at vælte, så ryger kameraet ud til siden her. Men så har jeg så heller ikke noget kamera med. Ja, der skal ikke altid så meget til, for man vælter. Det er jo bare noget grus og sten og alt muligt, der skal faktisk ikke så meget til. Og jeg er også stiv. Jeg er stiv i kroppen. Ja, du kan se, jeg har sluppet min forbremse, jeg har sluppet lige 10 sekunder, og så ryger jeg bare op på 20 km i timen, så... Og jeg vil bare tage helt vildt fart. Jeg bliver nødt til at bremse. Der ligger store sten her. Ja, der er sådan en hestepension, men jeg bliver nødt til at kigge, hvor jeg kører. Der er en hestepension, der er også privat vej. Ja, der kan også komme biler og cykler og muligt rundt om hjørnet her. Ja, men det er ind til parkeringspladsen, den gamle have. Jeg har 400 kroner på min Mastercard, men jeg kan altså ikke bruge 70 kroner på en pølse og sodavand. Så jeg kan måske bruge 25 kroner på en pølse, men jeg tror ikke engang, man kan få. Jamen, jeg tror heller ikke, de tager Mastercard. Ja, men jeg gider ikke at stå der med min Mastercard, og de ikke tager imod det og kode. Så. Så den gamle have her. Super dejligt vejr i dag. Ja. Har Minis pizza. Frikadelle med kylling 65. Ja, og det må vi prøve en dag. Vi er trillet til Fursøen. Ja, og så lidt også her. Ja, den gamle have i Frederiksdal, tror jeg det hedder. Toiletter. Ja, jeg kunne faktisk godt overnatte. Hvis man havde sådan en autocamper, kunne man faktisk godt overnatte her. Det er der vist også nogen, der gør. Ja,
Jeg har 400 kroner tilbage. Jeg kan ikke gå ned og købe et eller andet til 55. Og så skal jeg en sodaen også til 25. Det er jo altså 80-90 kroner. Det kan jeg ikke. Så jeg kan få 10 pakker rugbrød for 60 kroner i Netto, så... Men det går ikke. Jeg skal lige have købt 2-3 pakker rugbrød. Så er jeg sikker. Ja, jeg har lige taget et pakke rugbrød over fryseren, så jeg har rugbrød til over weekenden. Jeg kan også komme hjem ved at komme lige over her. Okay. Ja, jeg tror, jeg holder i vejen her. Så går vi over her. Ja, jeg skal lige holde til højre. Det var lige det med cirka. Kom hjem ved at gå ned her. Og gå ned langs Møllevogn. Men her har vi været før, og der er godt nok lavvand nu. Jeg har været her 500 gange. Jeg tror jo til, det ved jeg ikke, at gå hjem af. Og lad os prøve at komme over her. Jeg skal selvfølgelig ikke cykle her. Det er ikke nogen cykelsti, det her. Det er et hotel. Så skal jeg selvfølgelig ikke cykle her. Ja, holder vi her. Jeg skal bakke ud. Men triller bare hjemme af nu. Ja, sagt, så jeg går en tur i aften, 7-8 i aften, efter TV2 nyhederne kl. 7, og efter løje, ja, jeg går kl. 8. Ja, så er det nok ikke så varmt her. Det kan jeg godt slå et smut ned af Furesøen, så har vi den også været alle steder i dag. Ja, må lige have en hånd på styret. Ja, det er onsdag, og der er ikke så mange mennesker hernede, så... Ej, men i forhold til Københavns Havn er der jo ingen mennesker. Så for mig er der bare mange mennesker, når man kommer ned en søndag. Der er altid nogle børnefamilier og hundeluft og alt muligt, men der er jo ikke noget i forhold til, hvad der går langs Københavns Havn i sommerdag. Der er flere tusind mennesker. Goddag, Misen.
Ja, men jeg tænker mig at lige finde en bænk, jeg kan sidde og glo på. Det kunne jeg gøre nede ved Fursøen. Ja, jeg kan lige sidde 5 minutter. Og så har jeg da siddet lidt udenfor. Det er jo det, jeg mangler stadig. Jeg kan lige sidde udenfor. Der er også kiosk hernede, men det er samme igen. Jeg har jo ikke nogen penge. Jeg har 400, så jeg gør det altså ikke. Ja, jeg gør det ikke. Jeg har 400 tilbage. Jeg bruger altså ikke 75,70 kr. På ja, en pomfrit og en cola. Jeg kan måske købe cola. Måske gøre, hvorfor det koster 30 kroner eller for en halv liter. Ja, eller 25 kroner. Jeg kan få 3 liter mælk for det. Jamen, jeg tror så hellere, jeg vil køre forbi hjemme og købe 3 liter mælk. Ja, så gør vi. Men jeg stopper lige kameraet her, fordi der er også børn badetøj, så det filmer jeg jo helst ikke. Så. So cut.